så længe. Det er kun hans 4. gang, så nu skal I huske at være søde og huske på klappeøvelsen og alle de der ting der. Han kommer nu, han hedder Nikolaj Knudsen. Okay, det er så Gimle, det her. Er lyd på nu? Ja. Gimle. Hvem fanden har fundet på det navn? Et eller andet rollespilsnørd, eller hvad? Det virker heller ikke godt i Slagelse i sidste uge. Gimle. Jeg forstår, det er 4. gang, der er open mic heroppe på 4 måneder. Det er samme hyppighed som mit sexliv. Er der nogen af jer, der så har været til open mic heroppe før? Ja. Gratis stand-up. Hvad med at få dig et job, så du kunne betale entré, så der kommer ordentligt heroppe? Nej. Jeg har lige gjort min bil ren. Nu jeg skulle høre på, at jeg er god til det her med emneskift. Jeg skulle høre på, at der var beskidt i 1,5 år for min kone. Den trænger til at blive ren. Det gør så. Det skal så også siges. Den var så beskidt, så man må banke fødderne af, inden man steg ud af den. Nu kommer et andet af de gode emneskift. Min mor har lige fået en hund. Det er godt, hun har fået noget selskab. Det er godt, hun har fået noget selskab. Så slipper vi andre for at besøge hende. Hun har fået en lille hund. Walter hedder den. Og det er egentlig godt. Hun var en af de her ensomme, gamle koner, der går og snakker med sig selv. Nu er hun en af de her ensomme, gamle koner, der går og snakker med sin hund. Ej, der kan mærke til, at folk de snakker med hunden, og der kommer sådan en lille hund. Så er det sådan noget. Jeg blev sgu lidt bekymret, at min mor hun dag siger, nå lille Valle, skal du have en guffer? Jeg vidste godt, du var ensom, mor. En af mine kammerater, han spurgte mig, hvordan finder du på dine jokes? Det gør jeg ikke. Jeg stjæler dem. Så var nogen af jer, der hørte P3 på vej hen? Joke, eller materiale, det kommer bare til en sådan... man kan også læse nogle bøger omkring stand-up. De siger, kig dig selv i spejlet. Nu har jeg en kone og 3 døtre, så det kan jeg ikke. Der er simpelthen ikke plads foran spejlene. Så jeg valgte at kigge indad og sige, hvad fanden er du, Nikolaj Knudsen? Hvem er du? Og med 3 teenage-døtre på 3, 6 og 8 år, så må jeg nok indrømme, at det, der fylder allermest i mit liv, det er rollen som farmand. Okay, den prøver vi igen. Det er så rollen som farmand. Og så en gang til. Det er rollen som farmand. Det er satanede ikke en dans på roser, kan jeg godt sige. Jeg lever i et lyserødt tyk helvede. Tunen med Brad Stoker, High School Musical og SingStar. Thomas Blachman har ret. Vi forældre, vi er for ringe til at sige til vores børn, du synger af helvede til. Ja, materiale. Teenagebørn. De bliver altså yngre og yngre, kan jeg godt sige. Så jeg kalder den der. Der er også en spræk, der var fandme godt, Simon har ikke faldet i den. Han er sgu ikke særlig stor. Teenage-døtre. Øjeblik. Ja, de bliver sgu yngre og yngre. Bare vent til I selv får børn, så er det sådan noget med i vuggen, de begynder at have de her attituder, som I nok har nu, eller lige har vokset fra. Jeg ved ikke, om min børns generation den har fået et navn endnu. Men det kunne være sådan noget som, fuck dig, jeg ved bedst, luk røven, det er mig, der bestemmer. Bling bling, kan du se, at jeg er ligeglad med, hvad du siger? Giv mig, jeg vil have. Jeg gider ikke. Øretæv indbydende, møgirriterende, mere bling bling, forkælet små lorteunger generationen. Ja.
Materiale, det kan jo selvfølgelig også komme andre steder fra. Det hjælper at være anderledes. Det kan vi også se på Simon. I skolen var jeg meget anderledes. Jeg blev mobbet meget, jeg blev holdt udenfor. Det hjalp så, da mine forældre de trak mig ud af den muslimske friskole. Et andet sted, man også kan få sit materiale fra, det er medierne. Det hørte vi jo så også lige før. Men i aviserne, der får man det nærmest forærende nogle gange. Jeg læste en artikel med overskriften Polarforskere finder sø under isen på Antarktis i 90 graders frost. Hvordan ind i helvede arbejder man i minus 90 grader? Altså når man løber ud, så lige hak 3 gange isen. Og så ind i saunaen og knæp kakkelovnen, eller hvad? Og hvem fanden får den idé? Lad os kigge efter en sø på Antarktis. Jamen, det er en del af vores lokalplan hernede. Hvis vi finder den, så skal der være en lille park omkring den. Så laver vi noget put and take. Frosne fisk, frisk fra søen. Det, der nærer mig allermest, det er, og nu skal I lige følge med her, for jeg kan ikke selv lure den. Hvordan fanden i helvede finder man en sø under isen? Altså, vi har isen, så er der en sø. Sø er vand. I 90 graders frost, så mit bud er så vand, det bliver til is. Og under isen, hvordan fanden ved man, at man er kommet ned i en sø? Så man der ligger en rusten bycykel dernede. Så det er bunden, det her. Hvis vi går lidt længere op, så er der måske frossen ind, og så har vi også fundet overfladen. Vaner, det er også godt materiale. Jeg har fået den dårlige vane, eller gode vane, det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, hvad side man står på. Men om aftenen, så går jeg lige rundt og hiver i dørene, for at se, om der er låst. Mine naboer, de så det er rimelig træt af det. Nej. Når jeg nu konstaterer, at døren de er låst, så råber jeg, kom nu skat, luk mig ind, jeg mener, det er jo ikke for helvede. Det var faktisk alt for mig. Tak for jer. Nikolaj Knudsen! Sådan der, yes, nye og gamle komikere, og det er fantastisk. Forstod du alle vittighederne? Ja, det er godt.